Kære landsmøde, jeg synes, I ser rigtig godt ud. I ser så godt ud, så lad os lige få energien op, og lad os lige give hinanden en stor hånd. Kom. Sådan. Det er nemlig, selvom vi ligger lidt skævt for tiden, rigtig fedt at være her i dag, fordi der er kommet nyt fuld i de politiske puder. Vi strutter lidt mere af selvtillid. Vi vil lidt mere, og det er når vi vil lidt mere, at vi er stærkest. Når vi er 110% radikale. Og der er vi nu. Og der er brug for os. Der er brug for, at vi sætter folkeskolen fri. Der er brug for, at vi styrker de unge. De har virkelig haft det hårdt under nedlukningen. Det har vi ikke kunne være bekendt. Det kan vi gøre bedre. Og så skal vi tænke grønt. Jeg blev så hamrende glad, da jeg slog op i min avis, Politikken selvfølgelig, men Apple Københavner, og ser, at vi nu har en 110% grøn vision. Det er det, vi skal gøre. Det er det, vi skal være kendt for. Og så kommer der, kan det lade sig gøre? Bliver det for dyrt? Bliver det for svært? Og har I overhovedet noget på alle hylder? Det har vi ikke endnu, men det får vi, og det kan vi. Vi kan nemlig godt fylde visionerne ud. Og det vil vi også gerne gøre i kommunerne. Vi vil rigtig gerne tænke med. Vi tænker nyt hver dag i kommunerne. Vi har meget praktiske problemer, som vi gerne vil løse. Men vi skal også have lidt hjælp fra Folketingsgruppen og fra Christiansborg. Og vi vil gerne have lidt hjælp til at skubbe lidt til anlægsloftet, sådan så vi kan lave nogle flere cykelstier, sådan så vi kan promovere cyklisme. Vi vil også gerne have lidt hjælp til at få den der road pricing. Måske bare et forsøg for at se, om det ikke er rigtigt, at det virker. Og så vil vi rigtig gerne have en obligatorisk bæredygtighedskasse, så vi strammer op på det bæredygtige byggeri, fordi vi har brug for ude i kommunerne. Og der er så meget, vi kan gøre, når vi gør det sammen. Og lige om lidt, så skal vi ud og møde danskerne. Og vores retning, den er rigtig. Vi arbejder sammen nu for et stærkere og grønnere og friere Danmark, og det synes jeg, vi skal give hinanden et stort hånd på, og love hinanden, at vi går ud, og så vinder vi det kommunalvalg og regionsrådsvalg.